Ja, det er efterhånden noget tid siden, jeg har lavet en havevandring. Brandskur, blablabla. Vi starter lidt et andet sted i haven den her gang. Det var det, der egentlig bare var en masse bærbuske, som nu er blevet lidt vildmark. En ny ting, vi har fået i haven, det er Agnes, der har lavet et kæmpe hul. Det er fantastisk. På et eller andet tidspunkt planter vi måske et kæmpe træ i det. Frugttræerne. De var ikke ret store, da vi plantede dem, og det er vel så 6 år siden. Undtagen de der blommetræer, som nu er de største, de er vel kun 3 år gamle. Så har vi lavet en bue. Det er brumbær, der går over i blomme. Den kommer man under, hvis man skal fejre noget, eller bare synes, man bliver fejret for lidt. Nu gik jeg lige under for eksempel, og det er ikke fordi, jeg skal fejre noget, men måske fordi jeg bliver fejret for lidt, det er ikke. Alle de små grantræer, de er også blevet kæmpe store efterhånden. I hvert fald for store til juletræ, med mindre man skal sætte det i orangeriet. Masser af gule blomster, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det var lige meget. Men de må være hjemmehørende. De hører i hvert fald hjemme her. Og masser af hvidkløver. Jeg vil godt have rødkløver, men dem jeg har forsøgt. Det duer ikke. De kommer ikke. Så vi sætter en bænk herned. Bare for hyggens skyld. Og ellers så har hele grøftekanten har det godt. Den passer jo sådan set sig selv. Der ligger potter og pande, alias Kvikpeter og Turbobent, og kære anden har mange navne. Jeg siger hej til kameraet. Ja. Det var jo det store kvæshegn, og så fjernede jeg kvæsen, eller det vil sige, at vi holdt op med at smide mere på, og så er det jo bare sunket fuldstændig sammen til dejlig muljord, som vi overhovedet ikke bruger til noget. Det var jo egentlig min sommer- strandstolbænk eller andet, der er blevet til min Game of Thrones stol. Jo mere det der efeu gror, jo mere Game of Thrones-agtigt. Der er det hedder solbær. Jeg filmer jo også helst en dag, hvor jeg lige har slået græs, som man nok kan se. Jeg har også slået her om det her hjørne skal bruges til et eller andet, efter at andegården er kommet til. Så ville jeg gå den vej, men der er hylde med mange brændenælder, så det gør vi ikke. Jeg har bare fødder, skal sige, se igen en masse af hvidkål, skulle jeg til at sige, det er altså heller ikke til hvidkløver. Det er så pænt med hvidkål i haven. Nej. Graniet der, det er for at holde ræven væk. Det er simpelthen, ligesom man har et fugleskramsel på en mark, så skal man have et kranie, hvis det skal være for at holde ræven væk. Måske. Ja, indtil videre har det virket. Det er sådan set op bag ved det hele. Der kommer man ikke så tit. Stor regnvandstønde. Det er så egentlig bare stænglen til de vindruer, der er inde i orangeriet. To enormos gigantos hønnebokse. Jeg har altid haft et hønnebokse. Men nu kunne vi jo godt... det var måske meget smart alligevel. Fordi at så behøver vi ikke have alle hønnerne inde i orangeriet. Fuglehus og ikke så meget nyt der. Jeg tror ikke, vi har haft terrasse, da jeg filmede sidst. Ikke den er træ i hvert fald. En hurtig tur rundt i orangeriet. Bum, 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 bum. Alle mine uroer, de er sådan set ved at forsvinde i vindue. Det hjørne der, vi fik frigivet ved at købe de der
bukse. Nej, det hedder det ikke. Hønebukse. Pallebukse. Ja, hvis man har en boks til paller, så er det selvfølgelig en pallebuks. Fiskedammen, som var det 5 år siden, jeg gravede den ud. Og så har vi sat net om, eller hegn om, da Rolf var lille, så han ikke løb ind og badede i den. Og så blev det stående, og nu er det jo nærmest væk. Og det skal også være i stående, fordi nu er der jo lille William. Han skal for guds skyld ikke falde i. Her var der dejlig skygge på grund af de store træer. Og de primære kæledyr. Kan du sige hej til kameraet, Rolf? Sydterrassen med det kæmpe store tørrestativ. Så er der vores ferskentræ. Det har sindssygt mange ferskner jo. Rolf han kigger stadig. Jeg tror nok, de hedder bunderoser. Det er jo lige nu, de er pænest. Sådan ser jeg ud nu på det 7. år. Noget andet end den der bare græsplæne, da vi flyttede den. Har du det pæneste, der er her i haven? Du siger hvor? Det var det. Hej hej.